Her i Danmark har vi det egentlig noget bedre, end vi lige går og tænker over. For vi har nemlig så rent grundvand, at vi kan drikke det direkte fra haven, og vi behøver ikke at tilsætte nogen kemikalier. Og i forhold til mange andre lande er det en sand luksus. Der er nemlig rigtig mange andre lande, der ikke har den mulighed, da deres vand er rigtig beskidt. Men hvorfor er det egentlig så beskidt? Ja, og hvad er deres løsning? Du har måske lagt mærke til, at når du er ude at rejse, så smager vandet lidt af klor, eller meget, afhængig af hvor du befinder dig. Dem, der bor der, de er vant til at drikke det vand, uden at få det dårligt. Men for os danskere, som er vant til at få helt rent grundvand, uden nogen kemikalier, er det noget af en forskel, og vi kan faktisk godt få det dårligt af det. Vandet det indeholder så mange bakterier, at det kan være sundhedsskadeligt, og de bliver derfor nødt til at tilsætte kemikalier, såsom klor, for at rense det. Men løsningen kan være sundhedsskadelig for andre. Men vi er faktisk ikke uden problemer her i Danmark. Vi er nemlig blevet nødt til at stoppe med at bruge vand fra mange boringer, da det indeholder for meget nitrat, som bruges i gødning i landbruget. Nitrat er farligt for mennesker i større mængder, da det omdannes til stoffet nitrit inde i kroppen, som kan være skadeligt eller dødeligt. Også mange brønde måtte lukkes, da der var for mange pesticider i vandet, som stammede fra et ukrudtsmiddel, som man brugte rigtig meget i 1970'erne og 1980'erne, som man ikke dengang vidste ville have en effekt på grundvandet i dag. Det ukrudtsmiddel er selvfølgelig forbudt i dag. Så for at undgå at drikke vand med farlige stoffer og bakterier, og at unødvendigt rense næsten rent vand, skal vand igennem et slags sikkerhedstjek, som kan fortælle renseanlægget, hvor rent vand er. Det vil Alfa her demonstrere i et forsøg. Velkommen til Alfas laboratorium. I dag vil jeg vise, hvorvidt vores gødning indeholder nitrat, og det vil jeg gøre ved hjælp af et forsøg eller en metode, som er meget, meget smart. Her er, hvad vi skal bruge. Reagensglasstativ, reagensglas, gødning og nitratreagens. Først hælder man gødningen op i reagensglasset med en pipette, som er placeret her i reagensglasstativet. Derefter hælder man nitratreagens ned til gødningen. Det vi vil er så at holde øje med, om der dannes et hvidt bundfald i gødningen. Hvis der gør det, betyder det, at gødningen indeholder nitrationer. I vores tilfælde blev der dannet et hvidt bundfald, hvilket beviser, at vores gødning indeholder nitrat. Derfor er det faktisk en meget simpel rutine. Man tilsætter nitratreagens til den væske, man vil tjekke, og hvis et hvidt bundfald dannes, er det derved bevist, at væsken indeholder nitrationerne. Det er en meget smart måde at tjekke det på, da det er hurtigt, simpelt og effektivt. Så, Luna, hvorfor er det egentlig nødvendigt for dem at tilsætte klor, men ikke os? Jo, ser du, Alfa? I lande som Spanien og Italien, der bruger man overfladevand, som indeholder bakterier og en masse andre former for skidt. Her er der tale om sygdomsfremkaldende, også kaldet patogene tarmbakterier fra dyr og mennesker, men også andre former for skidt. Det er derfor ikke nødvendigt at tilsætte klor til vores, altså Danmarks drikkevand, fordi vi anvender grundvand, som bliver taget fra undergrunden, der ikke er forurenet med bakterier. I gamle dage så indvandt Københavns vand også overfladevand fra søer, som indeholdt bakterier, og derfor var man dengang nødt til at tilsætte klor til vandet. Nå, Alfa, hvordan er det så, at man egentlig renser vandet i sin Danmark og Sydøsteuropa? Ja, lad mig starte med Danmark. Her i Danmark blev vandet først pumpet op af undergrunden, det vil sige grundvandet, hvorefter det blev transporteret til et vandværk. Der bliver vandet iltet, hvilket vil sige, at man tilsætter ilt til vandet, for at fjerne opløste luftarter, såsom svovlbrinte, kuldioxid og metan. Derefter bliver det filtreret igennem noget, man kalder et granulært filtermateriale, hvilket oftest er et lag sand, for at fjerne jern, mangan og nogle gange ammonium, altså metaller. Ja, og i Sydøsteuropa, Luna, der er det altså meget svært at finde informationer om deres rensesystem. Men jeg vil gå ud fra, at det fungerer meget ligesom i Danmark, men måske ikke lige så grundigt.
Koliforme bakterier er bakterier, som oftest kommer fra jord- eller tarmsystemer i pattedyr. Bakterierne kan overleve nogle år i grundvandet, men det grundvand, som vi indvinder her i Danmark, er 20-30 år gammelt, er det ikke et problem. Men når man i udlandet henter overfladevand, som stadig er forholdsvis nyt, kan der godt forekomme koliforme bakterier deri. Hey Luna. Hey Alfa. Hvad sker der egentlig, hvis man drikker vand, før det er blevet renset? Det skal jeg fortælle dig. Hvis man drikker vandet, før det er helt rent, så kan man altså blive syg af de bakterier, der er i vandet. En af de sygdomme, som oftest forekommer, er diarré. Hver dag dør næsten 1000 børn under 5 år af diarré. Er der egentlig noget, de kan gøre anderledes for at undgå at tilsætte klor? Ja, det kan jeg fortælle dig. Altså det er sådan, at hvis man kan nøjes med at indvinde grundvand, hvor blandt andet de koliforme bakterier ikke kan overleve længere, og det skal altså være meget langt nede i grundvandet, fordi der er det ældre end oppe. Og hvis man har et velfungerende og tæt ledningssystem, hvor bakterierne ikke kan slippe ind i, så burde det faktisk ikke være nødvendigt at tilsætte klor. Det kan man gøre i nogle områder i Sydeuropa, men ikke i alle, da grundvandet er ulige fordelt, og det ikke er alle steder, de har nok. Og derfor må de bruge flod- og søvand. Desuden er der rigtig mange industrikemikalier og pesticider i mange vandforsyninger sydpå, som man må fjerne med kulfilter, og derfor er det nødvendigt at tilsætte klor. Det betyder, at man nogle steder ikke har et valg med hensyn til, hvorfra man henter vandet. Derfor er det eneste valg egentlig at få et bedre rensningssystem eller anlæg. Men det er heller ikke alle lande, der har råd til det. Derfor er klor altså den billigste og nemmeste løsning i mange lande. Det vi har fundet ud af i dette projekt, det er, at tiden mangler grundvand. Grundvandet det er altså meget ulige fordelt, og her i Danmark og Skandinavien er vi blot heldige, at der er meget af det. Det er derfor ikke så meget, man kan gøre i lande som Spanien og Italien, da den eneste anden løsning egentlig bare er at få et bedre rensningssystem. Ja, men det er ikke noget, man bare lige gør, da det tager utrolig lang tid og koster rigtig mange penge. Både at få bygget nye vandværker eller få installeret nye systemer. Det er derfor, at klor er en af de bedste løsninger for dem lige nu i deres situation, da det både er effektivt, billigt og ufarligt. Og prøv at tænke, om 100 år kunne det måske være Danmark, som sidder i den situation. Grundvandet er der ikke for evigt, og slet ikke det rene. Ja, med al den forurening og vandspild, som der er lige nu, er der ingen, der ved, hvor lang tid der går, før vi også skal bruge klor for at rense vandet. For den gødning og de ukrudtsmidler, som vi bruger i dag, kunne sagtens optræde i grundvandet om 20-30 år. Det er der ingen, der kan sige med sikkerhed. Så nyd det rene grundvand, imens det er der. Tak. Hej.